Jeg vil gerne se det. Ja, jeg gør det. Tak. God fornøjelse. Tak. Og alle herinde, Camilla, eller skal vi vente? Jeg kigger lige. Jeg ser der fire. Og jeg er der logget ind. Hvad skal vi se? Lene, Christine. Det må være Emilie, der sidder som Thomas. Ja. Valentina. Regitze kan jeg ikke se. Men hun er den, der mangler. Ellers så, okay. Så må hun se det bagefter, at hun har to små børn, så det kan være, hun ikke lige kan hoppe på. Selvfølgelig, selvfølgelig. Jamen, så starter vi bare. Perfekt. God fornøjelse. Tak. Okay, se min skærm nu. Ja. Perfekt. Ja. Så godt. Så starter vi. Så det, vi lige skal i dag, jeg ved ikke, om I alle sammen er nye i forhold til Clinical, men det, vi jo lige skal i dag, det er jo lige at snakke lige lidt om de her key ingredients, som der er i produkterne, lidt historie om produkterne. Og ellers så har Camilla jo valgt 15 produkter ud, 16, som skal være jeres sådan faste sortiment, så det er egentlig dem, vi kommer til at tage i fokus i dag. Vi kommer ikke til at snakke om alle Clinicals produkter, det bliver bare dem, som I skal arbejde med. Men er I alle sammen nye på Clinical, eller er der nogen, der har været med på nogle kurser før? Ja, jeg har været med på et kursus et andet sted. Ja. Og jeg har også været med på et kursus. I klinikken, ikke? Ja, så godt. Så det er måske mere sådan lidt en genopfriskning, at I har brug for. Ja. Ja. Altså, jeg har aldrig med det. Jeg er helt ny. Du er helt ny. Godt. Vi tager det fra scratch af. Perfekt. Yes. Så ellers i forhold til Noscomed, til jer, som ikke lige kender Noscomed, så er det jo familieejet virksomhed med rigtig mange år på banen. Og som ligesom, vi sælger jo, vi har jo operationsudstyr, vi sælger til private og offentlige sygehuse. Vi har skincare, vi har Beloteo-filler, vi har Radies, vi har Altherapy, vi har sådan forskellige brands, hvor vi både arbejder inden for det æstetiske felt, det dermatologiske, men også det plastikkirurgiske felt. Og vi er sådan lige omkring 50 ansatte i dag. Vi har altså været et nordisk selskab indtil for 2 år siden. Der fik vi så Tyskland, Belgien og Holland med, hvor vi selv er vores, så kun vores skincare-del med. Så vi har vækstet en del her de sidste 2 år. Yes, det har vi snakket om. Så det i forhold til Clinical, så gør vi meget af det her med, at vi holder forskellige kurser. Der er jo både mulighed for at deltage på basiskurser. Vi har den her brush up kursus, som vi skal igennem i dag, hvor vi så har valgt de her produkter ud, som I skal snakke, eller som I skal sælge og have i jeres portefølje fremadrettet. Vi har også salgstræningskurser og alle sådan nogle forskellige ting og sager, som man kan melde sig på. Udover det, så skal jeg nok lige i dag også til sidst vise jer, at vi også har et Clinical Education side. Vores Clinical i USA har lavet sådan en stor online træningsplatform, hvor I også kan logge ind og få jeres eget login til. Og så er det ligesom sådan delt op i moduler, så man kan tage en modul ad gangen hver gang, at man ligesom har brug for at enten at dykke ned i et produkt, eller nogle ingredienser, eller nogle hudtilstande, eller hvad det nu skulle være, man lige har brug for. Så der kan I også blive registreret inden, og så selv tage nogle små moduler derinde, hvis der er behov for det. Så tilbyder selvfølgelig også sparring, vi har et højt serviceniveau, vi har også, også en marketingsafdeling, så vi har en bred mulighed for at tilbyde det her marketingssupport. Og så har vi forskellige rabatter og personalefordele. Og til jer, som ikke kender mig, så hedder jeg Louise, og jeg arbejder som Senior Key Account Manager i Noscomed, og har gjort det de sidste 5 år. Min baggrund er, at jeg egentlig er uddannet kosmetolog inde på Sedesco ind i København, og har arbejdet nogle år som kosmetolog, så tog jeg sygeplejerskeuddannelsen, og har arbejdet nogle år lige i starten, da jeg blev færdiguddannet, arbejder inde sådan for det akutte felt, så har jeg også den her akutuddannelse. Jeg arbejder sådan meget med traume. Men så for nogle år siden, der fik jeg så tilbuddet om at komme ud i en klinik, som skulle starte op her i Herning, hvor jeg bor, og være klinikchef for denne her klinik, hvor man både ansatte kosmetologer og sygeplejersker og fysioterapeuter. Så jeg har også prøvet at stå på den side af disken, som I står på i dag. Men ellers så har jeg været i Noscomed her de sidste 5 år faktisk. Det vi så skal snakke lidt om i dag, det er jo Innovative Skincare, som jo står bag i Clinical, og der skal I lige have en kort introduktion til, hvem det er, som producerer produkterne. Så Clinical, det er ren amerikansk. Alt bliver produceret og lavet in-house i Los Angeles. Så de har altså ikke udliciteret nogen af processerne til andre steder i verden.
Det blev grundlagt tilbage i 2002 af Brian og Alex, som også danner par privat. Brian han var ansat tidligere ved det, der hedder Kronos Institut, hvor man jo ledte efter kilden til evig ungdom. Der var han ansat til at køre et forskningsprojekt igennem, hvor det var, at han skulle undersøge, om det, som producenterne af de forskellige hudplejebrands, der var på markedet dengang, om det, de claimede, der var i deres produkter, om det reelt set var det, som der var i produkterne, og det var i den koncentration, som man ligesom sagde, at det var i. Så han købte jo 10.000 forskellige cremer hjem og begyndte at skille dem ad og undersøge de her forskellige ingredienser, som der var i produkterne. Og nogle af jer, der har været med på kurset før, kan I huske, hvad det var, han fandt ud af i det her forskningsprojekt, hvad det var for et resultat, han fik, da det var, han gennemgik de her 10.000 forskellige cremer? Nej, ikke sådan lige umiddelbart. Nej, han fandt faktisk ud af, at i 85% af tilfældene, der var der faktisk ikke det i cremerne, som producenten af de her cremer, de faktisk claimede, at der var i. Så det var sådan det, han fandt ud af sit forskningsprojekt her, men det gjorde jo også, da han lavede det her projekt, at han fik en kæmpe stor viden omkring alle de ingredienser og de forskellige sammensætninger, om der var nogle af ingredienserne, som ophævede virkningerne og sådan ting af hinanden. Så han fik jo en kæmpe viden omkring det her. Han sad faktisk også sammen med en anden forskningschef, som var ham, som ligesom fandt ud af det her med oxidativ stress og de her frie radikaler, og hvilken skader de faktisk gjorde på huden. Så han fik jo en masse viden med sig, som han så kunne tage videre med, og det var derfor, han i 2002 grundlagde Innovative Skincare. Alec, hans partner, arbejdede ved Walt Disney og arbejdede med markedsføring her, så det er også derfor, at de to sammen er sådan en rigtig, rigtig klog biokemiker og så en, som er rigtig, rigtig dygtig til at lave markedsføring, at det har jo også virkelig været en unik kombination for dem i forhold til at starte Is Clinical og Innovative Skincare op. Yes. Og ellers så er Is Clinical jo det, vi kalder et cosmeceutical brand. Og ved I, hvad forskellen er på et almindeligt hudplejebrand og et cosmeceutical brand? Hvad er det, der gør, at der er forskel? Og hvornår må man, hvad skal der ligesom til for, at man må claime, at man er et cosmeceutical brand? Ved I det? En, der har et bud på det? Ingen bud? Cosmeceutical, vi kommer lige til det, men det er ingredienserne, der er den helt store forskel i forhold til, at man er et almindeligt, et random hudplejebrand, eller man ligesom kan claime, at man er et cosmeceutical brand. Men hele Is Clinical-serie er baseret på de her kraftige botaniske ingredienser. Det er ikke sådan, at vi kun bruger frugtsyre i et produkt, eller antioxidanter, eller de her stabiliserede vitaminer. Man bruger dem altid i en kombination med hinanden, og det er også det, der gør, at Is Clinicals produkter rammer flere forskellige parametre i huden bare med et produkt. Man gør meget ud af, at altså i forskning og i at alt er gennemtestet og alle de her forskellige ting og sager. Det er også derfor, vi har et helt kursus, vores advanced-kursus, som I også kan melde jer på, hvor vi gennemgår al den kliniske evidens og studie og alt det forskning, som der ligger bag om produkterne. Fordi der er utrolig meget forskning bag Is Clinicals produkter. Så derfor har vi simpelthen lavet, fordi det er sjældent, man lige får sig sat ned en lørdag aften og får læst et studie på Is Clinicals produkter. Så derfor har vi simpelthen lavet vores advanced-kursus, som også kører som et webinar, hvor vi så på helt almindelig dansk gennemgår de her forskellige studier, som man så kan bruge som en baggrundsviden i forhold til sin anbefaling af produkterne til kunderne. Så det går man meget op i, og det der jeg også synes, der er meget unikt for Is Clinical, også i forhold til alle de andre hudplejeprodukter, jeg har arbejdet med, det er det her med, at de slutter, eller de forsker på slutproduktet. Så der er mange, der forsker på enkelte ingredienser, på A-vitamin, på C-vitamin, og ja, det virker rigtig godt på huden, men hvordan interagerer de her forskellige ingredienser med hinanden? Der går Is Clinical simpelthen ind og forsker i slutproduktet, så man er sikker på, at de forskellige ingredienser har den effekt, man gerne vil have, at der ikke er nogen ingredienser, der for eksempel opløser virkningen af hinanden. Og ellers så eksisterer Is Clinical jo på globalt plan nu. Yes. Det kan vi bare lige smage over. Og i forhold til det her, vi snakket med, at Is Clinical er et cosmeceutical hudplejebrand, det skal vi lige have helt på plads. Det er altså det her med, at man bruger de her farmaceutiske, medicinske ingredienser i produkterne. Hvis I ser på det øverste billede, der har vi en plante, der hedder Centella asiatica, som er i stort set alle vores produkter. Når man køber den ind som grøn plante, så koster den ca. 70 US dollar per kilo.
Så går man jo så i gang med over på laboratoriet over i USA og bearbejde den her plante, fordi nu vil man gerne have den over og blive en pulverform, fordi man gerne vil bruge den i sine hudplejeprodukter. Og der får man så det, som I ser i midten, den her brune pulver. Og den her brune pulver, det er det, der er en, hvad skal man sige, en almindelig ingrediens, et helt almindeligt hudplejeserie. Men af den brune pulver, der udvinder man så det allermest aktive, det allermest potente, og så er det, man, som I ser på det nederste billede, får det her, den her hvide pulver. Og når vi er nede i den hvide pulver, så er vi altså over en farmaceutisk grad. Det vil sige, at det kan man altså bruge til at fremstille medicin med, den hvide pulver. Det vil være det, man også bruger til at fremstille medicin med. Men det er jo ikke medicin, vi vil fremstille her. Det er et cosmeceutical hudpleje brand. Så vi tager noget fra den brune pulver, som var den almindelige hudplejegrad, og så tager man noget fra den hvide pulver, som er den her farmaceutiske grad, og så har man et cosmeceutical hudpleje brand. Der er flere forskellige producenter derude, der bruger det her ord fra farmaceutisk eller cosmeceutical, men man skal altså kunne claime, altså man skal kunne bevise, at det er de her ingredienser, som man har i sine produkter. Når det er, vi køber de her produkter ind af den her reneste kvalitet, når man køber dem ind på laboratoriet, der skal til at fremstille Isclinicals produkter, så leverandørerne af de her forskellige ingredienser, selvom man primært bruger de samme leverandører, så skal de faktisk hver gang, at de afleverer de her ingredienser på laboratoriet, have et certifikat med, hvor at de har et bevis på renhedsgraden af produktet. Og renhedsgraden af de forskellige produkter skal være over 96,6% for, at Isclinical accepterer dem, og helst så tæt på 100% som overhovedet muligt, men man accepterer dem altså ved 96,6% i deres renhedsgrad. Nu sagde jeg til at starte med, at den grønne plante på det øverste billede koster ca. $70 per kilo. Hvad tror I, den hvide pulver nederst på billedet, hvis nogen af jer kan huske det, hvad tror I det koster ingrediensen, når man har det over i den farmaceutiske grad? Er der nogen, der har et bud på det? Jeg skal lige huske at unmute, jeg kan se, at I er muted. Bare skyd et beløb ud. Den øverste grønne plante kostede $70 per kilo. Hvad tror I, den hvide pulver, den koster? Gange 10. Ja, faktisk. Måske 150. $7,000 per kilo. What? Så, ja. Og det er også derfor, at Clinical, det er jo ikke på prisen, at vi skal sælge de her produkter. Det er på de resultater, det er på de her ingredienser. Det er det, man skal lægge trykket på. Fordi det er da også derfor, at man ser et hurtigt og et sikkert resultat. Det er fordi, vi bruger de her rene ingredienser af den her farmaceutiske kvalitet, og det er derfor, produkterne er lidt på den tunge del af prisvægtskålen, kan man sige. Og ellers så, som jeg sagde tidligere, så er alt gennemforsket, alt er fuldstændig sikkert for jer at anbefale i forhold til kunderne. Der er rigtig mange studie på de forskellige produkter, så hvis I har lyst til at dykke ned i det, når det er, I har lært produkterne godt at kende, så skal I altså endelig komme på de her kurser, hvor det er, vi gennemgår de her forskellige studier. Men får lidt lektier for til det her kursus, fordi vi har lavet sådan nogle resuméer, som I ser på billederne her, af de forskellige studier, og dem er man altså nødt til lige at kigge igennem, inden man kommer på selve kurset, fordi ellers vil kurset ikke rigtig give mening for en. Men der gennemgår vi det så sammen, stille og roligt, og på dansk, og alle vores slides, som er lavet på de her uddrag af de her studier, er også på dansk. Så hvis I har lyst til at kigge mere på de her studier, så er det altså et rigtig stærkt kort, som Isclinical har, at det er så gennemtestet og sikkert at bruge, som det er. Og ellers så er serien jo lavet sådan, at den kan bruges af alle hudtyper, alle køn, alle alder, året rundt. Og grunden til, at der er et stort billede af en gravid kvinde her, det er fordi, vi får rigtig tit spørgsmålet, om gravide og ammende må bruge produkterne, og det må de rigtig gerne, og de må også gerne få en fire and ice behandling. Det eneste, de ikke må, det tror jeg heller ikke, I arbejder med, det er jo vores deciderede Prodigy Peel, altså de her kemiske peel, som under kosmetisk lovgivning. Der må man selvfølgelig ikke bruge de kemiske peels på gravide, men ellers alle andre produkter og fire and ice må I gerne bruge, netop fordi alle produkterne er non-systemiske, så de går ikke i blodbanen. De går helt ned på stratum basale i huden, men de går altså ikke i blodbanen, så I må altså gerne bruge dem også på gravide armene. Og som jeg sagde tidligere, det her med, det er lokalt udviklet, det er formuleret og produceret alt sammen in-house i Los Angeles, fordi man gerne netop også i forbindelse med, at Brian han fandt ud af, at der var en masse producenter på markedet, som lavede alle mulige produkter, så hvor de ikke vidste, hvad der var i, og at der var nogle af ingredienserne, der ophævede virkningerne af de andre ingredienser i produkterne, så går de altså meget op i kontrol i Isclinical, og at alt er dokumenteret, og det er også derfor, de laver alt in-house i Los Angeles, selvom det er sikkert, at
et dyrt sted at have en produktionsvirksomhed, så man altså går man meget op i det. Og ellers så er hele serien jo bygget op på de her fire enkelte trin, med at man selvfølgelig først starter med at rense sin hud, så bruger man noget, der er behandlende. Det vil jo typisk være en af de her sera, som er små molekyler, som trækker ned igennem huden og virker her ned på stratum basale. Det tredje step, det er, at man lægger noget, der hydrerer huden. Det vil jo typisk være nogle store, fede, plejende, beskyttende molekyler i form af en creme. Og det sidste er selvfølgelig, at man bruger en form for solfaktor i det sidste step. Så når I anbefaler produkter til kunderne, så skal I altså tænke alle de her fire trin igennem. Med at de først skal have et renseprodukt, så skal I anbefale dem en serum, som er mere aktiv og mere småmolekylært og virker dybt i huden. Så skal de have noget, der hydrerer huden, og så til sidst selvfølgelig noget, der beskytter huden. Så tænk altid de her fire trin ind, når I laver en analyse og en anbefaling til kunderne. Så nu har vi lige gennemgået fem af jeres selling points, altså fem af de her ting, som man gerne skal have i fokus, når det er, at man skal anbefale produkterne til kunderne. Er der en af jer, eller kan I måske sammen nævne lige de her fem unikke selling points, vi lige har gennemgået? Eller bare nogen af dem? En af dem? To af dem? Det er dem, vi skal have i fokus, når det er, I anbefaler produkterne til kunderne. Er der nogen, der kan lige huske de sidste fem slides? Hvem kan vi sælge produkterne til, hvis vi starter med den? Til alle. Til alle. Det passer nemlig til alle hudtyper og også gravide ammende. Kan I huske nogle af de andre slides, vi lige har gennemgået? Er det det der med det farmaceutiske? Lige altså, præcis. At produkterne er rene og er i farmaceutisk grad, ikke? Præcis. Så nu er vi oppe på to. og så det her med, at man kan være sikker på, at effekten af ingredienserne. Ja, er det klinisk. Studierne, ja. Er det klinisk dokumenteret. Ja. Og kemisk peeling må gravide ikke. Nej, lige præcis. Godt husket. Ja. Ja. Men de må gerne få fire nice. Ja, og så er det her med, at alt er produceret lokalt, og alt er lavet in-house, så ja. Man har kontrol over alle de her processer. Så det vil være nogle af de ting, I skal lægge vægt på, når det er, at I anbefaler produkterne til kunderne. Det er jeres selling points. Ikke prisen. Og ellers så er Skinnegill jo ikke en kæmpe stor serie, men trods det, så har man produkter, som dækker de her forskellige indikationer, hvor vi både kan arbejde med finlinjerynker, med hyperpigmentering, vi kan arbejde med akne og rosacea, og sår. Vi har også produkter, der kan lindre på psoriasis og dermatitis. Det er klart, at man kan ikke fjerne det kroniske tilstande, så vi kan kun gå ind og lindre på det. Vi har nogen til dehydratio i huden, inflammatoriske tilstande, og så også forbrændet, altså hvis man har fået skader i huden ved forbrænding af forskellige årsager, så har vi også nogle produkter, der kan få det til at hele op igen. Så selvom det ikke er mega mange produkter, vi har i vores serie, så netop som jeg sagde tidligere, det her med, at de har flere forskellige funktioner, ved at man både brugt syrene og antioxidanterne, og de her stabiliserede vitaminer i samme produkt, jamen så virker produkterne på flere forskellige parametre, og det er også derfor, vi dækker så bredt i forhold til de her forskellige indikationer. Og ellers så har Ice Clinical jo, de har en filosofi om, de får jo rigtig, rigtig mange henvendelser fra blogger og influencers, det kan også være, at I oplever det i klinikken, vi oplever det i hvert fald også i Norsk med, at der er rigtig, rigtig mange, som gerne vil have penge for at skrive om vores produkter. Og det oplever Ice Clinical selvfølgelig også over i LA. Men de har simpelthen en filosofi om, at de vil ikke betale nogen som helst blogger eller influencers for at skrive om deres produkter. Man vil godt nogle gange give dem nogle produkter, hvis det, og så skal de så skrive om produktet, hvis de godt kan lide resultatet, som de opnår. Så man betaler altså ikke nogen for at skrive om det, men man vil godt sponsorere nogle produkter en gang imellem, hvis det giver mening. Og så kan de her forskellige kendte mennesker så skrive om de her produkter, hvis det er, at de ellers synes, at de har fået det resultat, de havde forventet af produktet. Så trods det, at man har den her filosofi, så kan I jo se, at produkterne bliver branded hele tiden i de her kæmpe store magasiner. Og det er altså folk, som ikke bliver betalt for det, men som skriver om det, fordi at de er glade for produktet. Så i forhold til positionering og styrker af Ice Clinical, så er det de her aktive botaniske ingredienser, den her farmaceutiske kvalitet, som vi snakkede om.
Der er kliniske studier, som giver jer en sikkerhed og tryghed i at anbefale produkterne. Vi har de nyeste teknologier. Vi skal blandt andet kigge lidt på vores Extremesize-teknologi i dag, men også den nyeste formel for vækstfaktorer. Så har vi de her multifunktionelle produkter, som arbejder på flere forskellige parametre. Og så som vi så lige tidligere, så har vi altså hudplejeprodukter til alle, uanset tilstand og hvad de ellers kommer med, de forskellige kunder. Så det, vi lige skal kigge lidt på nu, det er, at vi skal igennem nogle af de lidt store ingredienser. Vi når ikke alle ingredienserne i dag, men nogle af de der key ingredients, som der er gennemgående i produkterne, og der, hvor S-Clinical også er unik i forhold til deres ingredienser. Og jeg skal lige høre til, for jeg snakker jo bare, at det er halvanden time, vi har, ikke også? Altså, I har indtil kl. 12, er det rigtigt? Det er rigtigt. Godt. Perfekt. Det tror jeg kommer til at passe. Så det, vi jo bruger rigtig meget, det er, at vi bruger rigtig meget frugtsyre i vores produkter i form af AHA. Og AHA er jo kendetegnet ved, det er den her kemisk eksfolierende, pilende ingrediens på huden. Den måde, som AHA virker på, det er, at den, som I kan se på billedet derovre, den går ned og opløser bindingerne imellem hudcellerne. Så det opløser altså de øverste lag af horncellerne. Og det er jo det, hvis man kan se, at kunderne har sådan nogle indkapslinger, milia og komedomer og sådan noget i huden, så er det altså rigtig godt at bruge den her AHA-syre på, netop fordi den går ind og opløser bindingerne imellem de her døde hudceller. Og så har det også en kollagenstimulerende effekt. Vores kilder til AHA, det er primært fra glykolsyre, det er fra vinsyre, æblesyre og mælkesyre. Og resultatet af at bruge de her AHA-syre i ens produkter er jo, det giver det mere den her jævne og glatte hudoverflade. Det giver mere fyld og fugt til huden, netop fordi det hele tiden speeder cellefornyelsen op, så den holdes i gang. Så det giver sådan mere frisk og ensartet hudtone, som vi lige snakkede om tidligere, færre urenheder. Men ud over det, så fungerer AHA faktisk også som transportør for nogle af de andre aktive ingredienser, som der er i hudplejeprodukterne. Så der skal man lidt forestille sig, at det er vores tog med forskellige vogne bagpå, hvor man så ligger de andre aktive ingredienser. Og så AHA, den er altså med til at sikre sig, at de her andre aktive ingredienser kommer ned i det rette hudlag, hvor de så har en virkning. Så det virker sådan set både selv, men det hjælper også de andre aktive ingredienser til at komme ned i det rette hudlag. AHA bruger vi altid sammen med BHA, som er salicylsyre. Salicylsyre er også kemisk eksfolierende, og det trænger også igennem hornlaget. Det virker på en lidt anden måde end AHA, fordi det virker på den måde ved, at det er fedtopløseligt, og det fjerner talg ned i bunden af hårfolliklerne. Så det har altså ingen effekt på de dybere lag i huden, og det er derfor, vi altid bruger AHA sammen med BHA. Jeg ved, at der er nogle af vores konkurrerende brands, der skal man vælge, om man vil pile med AHA, eller man vil med BHA. Men vi bruger det altså altid sammen, fordi at den ene virker i overfladen, og den anden virker i dybden. Og når vi ligesom har bestemt os for, at vi gerne vil have pilet huden og fjerne de her døde hudceller, jamen så lad os få pilet det hele, når det er, at vi er i gang med det. Vores kilde til BHA, altså salicylsyre, det er, at vi udvinder den fra barken på sådan nogle hvide piletræer. Og igen er resultatet, at det giver den her jævne og glatte hudoverflade, det giver en meget mere ensartet hudtone, virker også rigtig godt på urenheder, og igen hjælper det de andre hudplejeprodukter til at trække ned i det rette hudlag. Udover det, så bruger vi jo også rigtig meget hyaluronsyre, og det er det her sukkermolekyle, som jo også kender det fra biloteofilleren, som jo også findes naturligt ned i huden, altså helt ned i dermis. Og det gode ved hyaluronsyre, det er, at det har det her hydrolipid egenskab, og det faktisk kan både tiltrække, men også binde fugt, svarende til 1800 gange dens egen molekylære vægt. Og findes i huden nede i dermis. I S-Clinicals produkter, der bruger vi hyaluronsyre i frit molekyle, og det giver sådan det langsigtede fugt af huden. Men det man faktisk også gør, det er, at man går ind og dehydrerer de her hyaluronsyremolekyler, man krydslinker dem, og så mikroinkapsler man dem. Så det, hvis man kigger på dem i et mikroskop, så ligner det sådan nogle små savsmålsstykker faktisk. Det så gør, når man for eksempel putter det på i sin øjencreme eller i sin dagcreme, når de her små savsmålsstykker, altså det her mikroinkapslet hyaluronsyre, så kommer ind og interagerer med vævsvæsken, så har det ligesom sådan en plumping-effekt. Så man skal lidt forestille sig, at I kender måske de her helt de her svampe, man kan bruge til at vaske børn med, når de er i badekar. Når de ligger ved siden af badekar, så er de sådan helt tørre og ru og virkelig ikke særlig tiltagende. Men lige så snart man så putter dem ned i vandet, så svulmer de ligesom op og bliver store og bløde og lækre. Det er faktisk den måde, som den her mikroinkapslet hyaluronsyre den virker på. Det er derved, den har den her plumping-effekt, når den kommer ind og interagerer med vævsvæsken. Så vi bruger i vores, blandt andet vores juiceprodukter, der bruger vi både hyaluronsyren i det frie molekyle, som giver sådan der langsigtet fugt i huden, og så bruger vi det her mikroinkapslet hyaluronsyre, som,
starter med at virke sådan cirka en halv time efter påførsel, og så virker det hen over 6-8 timer, og så vil det være aftagende igen. Det er ikke noget, der giver sådan den der langsigtede fugtig hud, det er mere sådan her og nu, sådan lidt en Cinderella-effekt, men det er rigtig godt at bruge i forhold til forbrugerne af nu 2023, som nogle gange kan være ret utålmodige, som vi sikkert også oplever, at så er det ret godt, at man har noget hyaluronsyre, der virker på lang sigt, og så har man det her mikroinkapslet hyaluronsyre, som virker sådan lidt mere her og nu. Og resultatet af hyaluronsyre, det kender jo det her med, at det hydrerer huden, både binder og tiltrækker væske, så det er jo rigtig godt i forhold til at arbejde på finlinjer og rynker, men det går også ind og øger elasticiteten i huden. Så har vi et lidt nyere ingrediens, som det ikke sikkert I lige kender, men det hedder superoxiddismutase og forkortes med SOD. Det her superoxiddismutase, det er jo også noget, som findes naturligt i vores krop og i huden, så det er altså en bioidentisk ingrediens, som vi bruger i vores produkter. Men ligesom vi ved med mange andre ting, så med alderen, så falder vores naturlige indhold af det her superoxiddismutase også i vores krop, så derfor er det også vigtigt, at vi tilføjer det udefra. Superoxiddismutase, det er sådan en kombination af enzymer og antioxidanter, der ligger sådan ved siden af hinanden. Og det er sådan lidt en multifunktionel ingrediens. Det er faktisk også den aller dyreste ingrediens, som vi har i Clinicals produkter, fordi det koster $11,000 per kilo bare at putte den her ingrediens i vores produkter. Det der er med superoxiddismutase, det er lidt ligesom retinol. Det I måske hørt det der med, det er svært nogle gange at putte retinol i produkter, fordi man skal ligesom sikre sig, at retinolet forbliver stabil under transporten til cellen, fordi det er jo det eneste sted, hvor retinol og superoxiddismutase har en effekt, det er i cellen, altså det er på cellulært niveau. Så derfor skal man ligesom bruge den her dyreste, reneste formel af ingrediensen, for at man kan sikre sig, at den forbliver stabil under transporten. Så det er altså virkelig, virkelig et dyrt ingrediens, men også en meget, meget, meget aktiv ingrediens. Så det, som det her superoxiddismutase kan, det er, at det kan gå ind og beskytte vores celler mod de her skadelige frie radikaler, simpelthen ved, at det kan gå ind og blokere for de her molekyler, så den lægger sig ligesom sådan en ring rundt omkring vores celler for at have den her beskyttende effekt mod de her skadelige frie radikaler. Og det er derved, at det kan både beskytte cellerne, men også forebygge aldring. Så det er altså et rigtig godt anti-AIDS-ingrediens, som vi har i nogle af vores produkter, som vi skal gennemgå i dag. Så bruger vi også K-tripeptid 1, som er som den nyeste formel af vækstfaktorer. Og det er jo de her små signalmolekyler, som jo kan påvirke hyppigheden af celledelingen i hele vores krop, men jo også blandt andet i huden. Og igen er det også de her biologiske aktivitetsniveauer, som man finder ved de her vækstfaktorer, som man også har naturligt i kroppen i forvejen. Men igen så ved man jo også, at produktionen er i forhold til kollagen og elastin, at den falder også i takt med, at vi bliver ældre. Så igen er det også vigtigt, at man speeder de her molekyler op, så de hele tiden kan påvirke hyppigheden af den her celledeling i vores hud. Og det er derfor, det har den her rigtig gode anti-AIDS-ingredienseffekt. Isklinikal er baseret på botaniske ingredienser. Vores vækstfaktorer er også botanisk udvundet. Men lige i forhold til den her K-tripeptid 1, den her nyeste vækstfaktor, så går man faktisk ind og fremstiller den på et laboratorium, for at man sikrer sig, at de er 100% bioidentiske og identiske med hudens DNA. Så de bliver så fremstillet på et laboratorium. Og resultaterne, det kender vi jo, det er, at man kan arbejde på de her finlinjer rynker, og så kan man arbejde på en mere ensartet hudstruktur. Den her K-tripeptid 1, det er den aller nyeste formel for vækstfaktorer, som der findes i skincare, PT på markedet i dag. Og ved I, om man må bruge vækstfaktorer på kunder, patienter, hvad I kender dem, klienter, hvis de har en historik med hudcancer? Må man så gå ind og give dem produkter, hvor der er vækstfaktorer i? Nogen, der har et bud på det? Det tror jeg ikke. Oh. Nej. Det måtte man heller ikke. Cellerne, er det ikke det? At det går ind og påvirker, så det er, hvad var det, du kaldte det før? Non. Eller så er det. Ja, men ja, det er mit bud. Det er dit bud. Ja, non-systemisk, det er jo det her i forhold til, at det ikke trækker ned i blodbanen, at det blev, altså vi gik helt ned på stratum basale med produkterne, men at man ikke går i blodbanen, så derfor det ikke kan påvirke et foster. Men i forhold til de her vækstfaktorer, de gamle vækstfaktorer, som man har kørt med førhen, må man absolut ikke bruge, hvis det er kunderne, der har en historik med hudcancer, fordi så er det jo, at der er nogle celler, der har lavet en eller anden mutation ud af en eller anden vej, som de ikke skulle have været ud af, og den kan man så gå ind og sætte gang i igen. Men den her K-tripeptid 1, som er bioidentisk, den må I altså godt bruge, selvom kunderne har en historik med deres hudcancer. De skal selvfølgelig være velbehandlet for det først. Men hvis de har en historik med det, så må man så godt bruge den her K-tripeptid 1, netop fordi den er bioidentisk. Yes. Så skal vi snakke lidt om vores Extreme Science-teknologi.
det er jo en teknologi, hvor der igen ligger rigtig, rigtig mange studier, hvis det er, I har lyst til at dykke mere ned i det. Nu skal jeg prøve at fatte mig i korthed i dag, når det er, vi skal lige hurtigt skal gennemgå de her ingredienser. Men Extreme Science teknologi, det stammer fra, at man undrer sig over, hvordan nogle af de her ekstreme enzymer, kan man sige, kan overleve. For eksempel så kender man jo jerikorosen, som kan ligge som sådan en tør støvet bold ude i ørkenen. Mine forældre har blandt andet sådan en jerikorose, man kan købe den i forskellige helsekostbutikker for 150 kroner, hvis det er, man synes, det er sjovt. Den her blomst, eller plante er det jo nærmere, den kan mine forældre for eksempel have til at ligge inde i deres skab i helt mørke, uden vand eller noget som helst i 5 eller 10 år. Så kan de tage den ud af skabet, lægge den i et fad med vand og hælde vand over den nogle gange. Så vil den lige så stille og roligt begynde at åbne sig, og i løbet af cirka 6 timer efter, de er begyndt at give den vand, så kommer der sådan nogle hvide blomster op. Så det er jo de her ekstreme enzymer, som gør, at de kan overleve de her ekstreme vejrforhold, som der for eksempel kan være i ørkenen. Det kan være i Antarktis, hvor der er minus 40 grader, i de mest saltede havmiljøer. Der undrer man så over, hvordan nogle af de her mikroorganismer, de simpelthen kan overleve uden at få vand i lang tid, eller blive udsat for ekstrem varme, ekstrem kulde, ekstrem meget salt, og hvordan de trods det alligevel altså kan blive ved med at som plante og blomstre og sådan nogle forskellige ting og sager. Så der satte man sig simpelthen for at undersøge de her forskellige enzymer og mikroorganismer, hvilke overlevelsesegenskaber det egentlig er, at de har, når de kan overleve de her ekstreme vejrforhold, som de bliver udsat for i de her ekstreme miljøer nogle gange. Nede i bunden af vulkaner har man også fundet nogle af de her ekstreme enzymer, så selvom der har været vulkanudbrud, jamen så er der nogle af de her planter, der stadigvæk kan komme sig igen og kan formere sig. Det er sådan helt ekstremt. Så der har man valgt 5 eller nærmere 6 af de her ekstreme enzymer ud og brugt i den her Extremozymes-teknologi, netop fordi man kunne se, at de havde de samme beskyttende egenskaber på huden. Så de kan altså både beskytte, men også reparere, hvis der er sket nogen skader på ens cellers DNA. Så man har valgt de her 5 forskellige planter ud, fordi man har fundet ud af, at de kan både beskytte mod kulde og varme, de kan beskytte mod miljøpåvirkninger, de kan beskytte huden mod dehydrering, de kan beskytte og bekæmpe de her skadelige frie radikaler, som vi får fra det miljø, som vi færdes i dag, blandt andet for forurening, for solen, for røntgenstråler og alle de her forskellige ting. Og så kan de også gå ind og beskytte med UV-bestråling. Så på billedet derovre til højre, der ser I ligesom sådan en DNA-strengssymbol. Og denne her lille symbol, den er faktisk på de produkter, som indeholder den her patenterede Extremozymes-teknologi. Så når I ser det her lille DNA-strengssymbol, så kan I lige huske det på, at det er altså her, hvor der er de her 5 forskellige ekstreme enzymer i, som virkelig har en ekstrem beskyttende effekt på huden. Yes, og den har vi patent på, så den er altså ingen andre hudpleje brands overhovedet, der arbejder med. Ud af det, så bruger vi også antioxidanter i vores hudplejeprodukter. Og antioxidanter, det er dem, der er gode at bruge, fordi det kan netop gå ind og neutralisere og beskytte mod de her skadelige frie radikaler. Så det er virkelig, virkelig, virkelig et stærkt anti-AIDS-ingrediens. Der er mange, der siger til mig, at jeg spiser en masse grønt og frugt, og jeg spiser mine vitaminpiller, så jeg får masser af antioxidanter, som jeg indtager per os. Men ved I, hvor meget af det, man indtager per os, hvis nu man spiser en masse antioxidanter i sin kost, ved I, hvor meget af det, der egentlig når ud til huden, ud i epidermis? Har I et bud på det? Nej, men jeg ved, at det i det hele taget ikke er særlig meget, kroppen sådan kan optage i det hele taget. Nej. Og det der er, det er, når man indtager noget per os, jamen, så alle andre indre organer, så tager de alt, hvad de skal bruge først, og så er huden ligesom den sidste i fødekæden. Så man kan se på studier, at hvis man spiser utrolig mange antioxidanter i sin kost eller via kosttilskud, så er det faktisk kun 1,5%, der når ud i epidermis. Så det er derfor, det er så ekstremt vigtigt, at man også påfører de her antioxidanter udefra ind, fordi huden er altså det sidste i hele den her fødekæde, der får glæde af de her antioxidanter. Så husk også at putte antioxidanter ind i hudplejeregimet. Vores kilder til antioxidanter, det er, at vi høster dem fra ekstrakter fra en kakaduplomme. Det er en australsk superfrugt, kalder vi den, fordi den indeholder 100 gange så meget C-vitamin, som der er i en appelsin. Vi får det fra grønt te eller krigsrod. Vi bruger A, vi bruger C, vi bruger E-vitamin. Centella asiatica, det var den grønne plante, som I så tidligere i forhold til det her priseksempel. Det er også en rigtig, rigtig, rigtig stærk antioxidant, som faktisk næsten er gennemgående i alle vores produkter, også selv bare renseprodukter, cleansing complex.
og så får vi det også fra zinksulfat. Så det her, det er altså vores primære kilder til antioxidanter, og det er lige præcis på antioxidanter, at Clinical faktisk er rigtig, rigtig stærke. Vi bruger rigtig meget antioxidanter i vores forskellige serier, og gerne, som vi talte om tidligere, i forskellige kombinationer, så man arbejder på flere forskellige parametre bare i et produkt. Så hvis vi kigger lidt først på A-vitamin, det er jo retinol eller retinylpalmitate, efter man bruger den i den helt rene grad. Så retinol, det er lige med A-vitamin, men der findes også forskellige andre varianter eller derivater af A-vitamin, og det er de her retinoider. Retinol er altså en sammensat forbindelse af de forskellige retinoider, så begge dele kan man egentlig bruge, men det er retinolen, der er den mest virksomme og den mest, altså, hvad skal man sige, rene i dens form. De har sammenlignelige handlinger, nogle er bare stærkere end andre, men de er altså ikke identiske i deres molekyler, det er der nogen, der tror, de er. Vores kilde til det er spinat og gulerødder, hvor vi høster vores A-vitamin fra. Resultaterne af A-vitamin er jo, at det er en ekstremt effektiv antioxidant, og man kan lidt bruge den til alle hudtyper, fordi den er både antiinflammatorisk, den er også nødvendig for, at man har en normal og en god vækst af epitelvævet. Den har også en pileffekt, så den virker rigtig godt i forhold til, hvis man har akne og nøde talproduktion i huden. Den går også ind og forbedrer kollagensyntesen, og så er den rigtig, rigtig god til sårhæling. Så i min optik, så burde alle jo have brugt en eller anden form for A-vitamin i deres hudplejeregime, uanset om det er anti-AIDS eller det er den unge, som har problemer med akne. C-vitamin bruger vi også, og det bruger vi jo selvfølgelig kun i form af L-ascorbinsyre, fordi den eneste form for C-vitamin, som har en effekt på huden, er L-ascorbinsyre. Man kan sikkert sagtens gå ned i Netto, eller hvor end man nu handler henne, og købe en ansigtscreme, hvor der står vitamin C i. Men altså, hvis ikke det er i form af L-ascorbinsyre, så har det altså ikke nogen effekt på huden. Så det er altså vigtigt, at man lige vender produktet rundt og tjekker, at det er L-ascorbinsyre, der er puttet i sin creme. Der er nogle kriterier, der skal være opfyldte for, at man får en optimal effekt af den her L-ascorbinsyre. 20% så får man den maksimale effekt. Har man 15% koncentration i produktet, så har man også en rigtig, rigtig god effekt. Man har en acceptabel effekt. Udover procent indholdet i produktet, så er der også nogle krav i forhold til pH-værdien, som skal være opfyldt for, at man får fuld udbytte af den her L-ascorbinsyre. Og det er, at pH-værdien i produktet faktisk helst skal være under 3,5. Og har man nogle værdier, der ligger uden for de her tre krav, så har det altså ikke en helt stor effekt på huden. Og dem kommer jeg til at spørge jer til lidt senere, de her tre krav. Så hvis ikke I har husket dem og lagt dem ind på harddisken, så lige tag et note af det. Vores kilde til det her L-ascorbinsyre, det er, at vi høster det fra citrusfrugter og fra havtorn. Så det er altså vores kilder til det. Resultaterne af L-ascorbinsyre, det er, at det er en effektiv antioxidant igen, som vi snakkede om. Men det, den også kan, det er, at den kan beskytte mod UV-bestråling. Så det er også vigtigt, at man bruger L-ascorbinsyre i nogle af sine dagsprodukter, netop fordi så får man også beskyttelse lidt dybere i huden. Den er ikke bare indgår i, men den er faktisk nødvendig for vores kollagensyntese. Den er let lysende på huden, den er også antiinflammatorisk, og så er den rigtig god at bruge, hvis der er sket nogle former for vævsskader på huden. Så altså 20% for maksimal effekt, 15% så har vi også en rigtig god effekt, og pH-værdien skal altså være under 3,5, og så skal det være L-ascorbinsyre, der står bag på produktet, og ikke vitamin C. Ja, og det her det har vi lidt været inde på, det her med, at der findes forskellige varianter af det, men det er altså L-ascorbinsyren, som virker på huden. Og det, jeg synes, der er det gode ved at bruge L-ascorbinsyre i hudplejeprodukter, det er jo, at det er nogle af de ingredienser, der kan trække helt ned på stratum basale. Så det er altså virkelig her, vi får et rigtig, rigtig godt resultat. Og så L-ascorbinsyren, den er også tidsløst. Så den virker ikke, den piker ikke kun nu og her, når man putter den på huden, men det gør den faktisk hen over tid. Så nu tror jeg, at de fleste inde hos jer, de er sygeplejersker. Det er lidt ligesom det, vi kender fra morfin. Jamen, det virker her og nu, og det er godt, og det slår smerterne ned, men det fordamper også ret hurtigt. Hvorimod giver man noget mere depot, smertestillende, jamen så virker det ikke så hurtigt, men til gengæld så virker det hen over lang tid. Så det er lidt det samme med den her L-ascorbinsyre, den er tidsudsløs, så den virker ikke kun, når man putter den på huden om morgenen eller om aftenen, den virker hen over dagen, og det er jo rigtig fedt i forhold til, at vi så, at den også yder UV-beskyttelse. Så den frigives altså hen over tid, så den virker, jeg tror, det siger cirka 6-8 timer efter, at man har påført produktet. Og her, nu er det ikke fordi, I skal igennem studierne i dag, slet ikke, men jeg har bare lige taget en lille graf, hvor man var inde og måle på antioxidantbeskyttelsesfaktoren. Og der kan man se, man ved jo det der med, når man får et stjerne i et studie, som der står både ude for C og E, jamen så har det en signifikant effekt, når man får sådan en stjerne. Der kan man se, både C og E har en rigtig høj antioxidantbeskyttelsesfaktor. Men man kan også se, når man bruger C og E sammen, at så stiger
effekten, altså markant. Så derfor i rigtig, rigtig mange af vores produkter, der bruger vi C- og E-vitamin i synergieffekt med hinanden, fordi vi kan se, at vi får et markant bedre effekt ud af at bruge de her to antioxidanter sammen. Yes. Det leder så videre til, at vi skal snakke om E-vitamin, og det bruger vi kun i form af tocopherol. Og det er jo kendt ved, at det også er en vital komponent for hele kroppens antioxidantnet. Men det er faktisk også vigtigt for hele vores vævs- og cellestruktur, fordi de nemlig er rigtig rige på de her lipider, som jo fugter huden. Vores kilde til det er solsikke, det er nødder og så sojabønneolie. Og igen, en rigtig, rigtig effektiv antioxidant, men det man primært skal huske E-vitamin for, det er, at det er rigtig, rigtig god til, hvis der er sket nogle skader i huden. Fordi det kan hæmme de her DNA-skader, det kan reducere arvæv, og også hvis der er noget irritation i huden. Vitamin B3 bruger vi også i form af niacin eller niacinamid, fordi det er jo rigtig godt til at gå ind og øge både kollagen, men også ceramideproduktionen i huden. Det går simpelthen ind og øger metabolismen. Vores primære kilder til B3-vitamin, det er majs og korn. B3-vitamin det er ekstremt kardilaterende, og det sætter virkelig gang i mikrocirkulationen, hvilket er godt, hvis man har den her sådan grå, triste hud, fordi at man får ild og næring op til huden, og så får man transporteret affaldsstoffer væk. I og med, at det er så kardilaterende, som det er, så blandt andet vores polyvitaminserum, hvor der er et rigtig højt indhold af B3-vitamin i, det er altså vigtigt at orientere kunderne om, at når man arbejder med vitamin B3 i den her koncentrerede form, at så kan det altså godt blive ret blusende i huden, når det er, man bruger det netop, fordi det bare virker så ekstremt kardilaterende. Og jeg ved for mig selv af, at hvis jeg bruger nogle af de serier, hvor der er vitamin B3 i ansigtet, så kan jeg sådan helt blive blusende ned på hals og dekolleté. Og det kan kunderne måske godt blive lidt forskrækket over, hvis ikke de har fået det videre i jer forinden. Så husk lige at orientere dem om, at man kan så godt blive lidt blusende i huden, når det er, man bruger det her vitamin B3. Vitamin B5 bruger vi også. Vandopløselig vitamin, som også indgår i coenzym A og er nødvendig for hele forbrændingen, både i huden, men også i kroppen jo. Det, der er det gode ved at bruge vitamin B5, det er, at det har en særlig god evne til at trække dybt ned i huden, hvor det så kan give og tilføre en masse essentiel fugt, altså fugt i dybden. Det udvinder vi også fra sojabønner, men også fra avocado faktisk. Nu er vi mere over i det her med, at det beroliger, det fugter, det reparerer og revitaliserer huden. Men netop fordi det også indgår i den cellulære integritet og effektivitet, så er det netop med til at give de her ekstremt sunde celler, som også er gode til både at altså den tilføjer fugt, men også til at holde på fugtigheden i huden. Yes, så var der sådan til asiatika, som I også lige så. Jeg skal lige tjekke tiden, ja. Som I også så tidligere på priseksemplet der i forhold til ingredienserne. Og Centella asiatica er også en rigtig, rigtig stærk antioxidant, som også går ind og stimulerer celledannelsen, så den er altså rigtig god til, hvis der er sket nogle skader i huden. Og det er også derfor, den på dansk, i stedet for at stå og sige Centella asiatica, at vi også kalder den elefantfodsplanten, og grunden til, at den fik det navn, det er fordi, man undrer sig, hvorfor elefanterne gik over og trådte i steppe af de her planter, når det var, at de havde brændt sig under deres fødder. Det gik man i gang med at undersøge, der fandt man ud af, det er fordi, at den her Centella asiatica planten har sådan en ekstrem hedende effekt. Så den høster vi fra Gotacola-planten, og den får vi jo så blandt andet fra Indien, Kina og Afrika. Og olivenbladsextrakt bruger vi jo også. Det er det her naturlige antibiotika, og jeg synes, det der er det fede ved det her olivenbladsextrakt, det er jo, det er både antiviralt, antibakterielt, antiinflammerende, antihistamin, antikløende. Så det er jo ekstremt godt til at berolige huden, men det er også rigtig godt at bruge til dem, som har akne og rosacea. Aloe vera bruger jeg også, det tænker jeg, I kender. Det fremmer sårhelingen, og så giver det en masse af fugt til huden. Det er også antiinflammerende, beroligende og lindrende. Kover bruger vi også. Jeg speeder lige lidt op, fordi jeg kan se, at tiden går, men I må ind i sit TV, hvis det er, at det går for hurtigt. Kover bruger vi både i form af kover, men også kover PCA. Og det, der er rigtig, rigtig spændende ved kover, det er jo, det er et vigtigt næringsstof for hele hudens væv. Men virker også i samarbejde med andre forskellige enzymer, blandt andet det her superoxid dismutase, som vi lige snakkede om, hvor det simpelthen kan gå ind og fremme denne her ekstra antioxidantbeskyttelse, når man bruger kover sammen med superoxid dismutase. Vi bruger også kover PCA, og det, jeg synes, er det gode ved kover PCA, det er, at der skal ikke særlig meget kover i et hudplejeprodukt. Det er faktisk en lille, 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 lille mængde, man skal bruge. Men den kan simpelthen, hvis man har en lav talproduktion og har sådan en ekstremt tør hud, så kan kover faktisk gå ind og opregulere den. Og har man en høj talproduktion og har sådan en fedtet, olieret hud, så kan det faktisk gå ind og nedregulere det.
Så I kan altså både bruge det til de kunder, som I bare næsten ikke på nogen andre tænkelige måder kan give nok fugt til huden, fordi det kan opregulere talproduktionen, hvis de har en for lille talproduktion. Og hvis I har nogen med akne, som har den her høje, høje talproduktion, så kan I faktisk lige bruge blandt andet den her Copper Fermimist til lige at nedregulere talproduktionen. Så det er altså helt fantastisk at bruge det her kov og PCA i hudplejeprodukter. Så har vi vores norsk kælpekstrakt, som simpelthen går ind og afbryder kommunikationen imellem melanocytterne og kreatinocytterne, så vi ikke får den her overproduktion af melanin i huden. Der er mange, der er bange for, når de skinner lysende på huden. I har sikkert også mange kunder med pigmenteringsskader i huden, hvor de kan komme hen og sige, at jeg har fundet laser, få nogle peels, få noget skinpen. Og så er det altså rigtig godt, at de fortsætter behandlingen derhjemme med at have den her daglige påvirkning i forhold til melaninproduktionen. Der kan godt være mange, som er bange for, når man skal arbejde med melaninproduktionen i sin hud, at de bliver lige så hvide som en væg. Fordi det gjorde man jo tidligere, da man fik de her, for mange år siden, de her meget hydrokinoneholdige cremer, de ryddede jo bare alt pigment i hele huden, de er heldigvis forbudt ved EU-lov nu. Men det, der er det gode ved den her norske kælpekstrakt, det er, at det er jo kun overproduktionen af melanin, som går ind og bremser. Så det er altså ikke sådan, at man bliver hvid som en væg, når det er, man går ind og arbejder med de her ingredienser. Den går simpelthen afbryde kommunikationen mellem melanocytterne og kreatinocytterne, så der ikke sker en overførsel til kreatinocytterne om, at de skal begynde at producere melanin. Den bliver simpelthen bremset i selve melaninsyntesen. Og vi har mange flere ingredienser, men vi når ikke at gennemgå dem her, var bare lige sådan nogle af de der sådan key ingredients, som der er i mange af vores produkter. Er der nogle spørgsmål lige til det indledende her, både til historien, men også til nogle af ingredienserne? Nej, ikke lige nu. Ikke lige nu, det er så godt. Og så har vi jo lige... Ja, lige knap 45 minutter til... Altså har I kunder lige præcis kl. 12, så vi skal stoppe 5 minutter i, eller... Har I frokostpause bagefter? Jeg er fri. Ingen du er fri? Åh, du kan blive hele dagen, så jo. Jeg skal på arbejde efter. Okay, jeg skynder mig. Jeg er fri. Godt. Ja. Jeg skynder mig, det er så fint. Så stopper vi de 5 minutter i. Og igen, lige opsummering. Husk, når det er, at I også anbefaler produkterne til kunderne, og tænk alle de her 4 trin igennem for en optimal hudpleje. Og det vil også være, at I, altså, i den her rækkefølge, vi kommer til at gå igennem de produkter, som vi skal igennem i dag. Så her bare lige en oversigt i forhold til renseprodukter, hvad vi har til i kategorien Treat, i Hydrate og i forhold til beskyttelse. Og det er så her, jeg kommer til kun at have fokus på de produkter, som I skal have som en fast del af jeres sortiment fremadrettet. Så hvis vi starter med rensekategorien, så skal vi starte med vores bedst sælgende produkt, som er Cleansing Complex. I kan se, at pH-værdien er 5,6, så den er meget hudvenlig pH-værdi. Cleansing Complex er både dybt og rensende. Den er rigtig god til, hvis de har akne og rosacea, men der er faktisk også puttet ingredienser i, så den fugter huden. Så der er både syre og forskellige ting i, som både piler og renser huden, men der er altså også puttet fugtkomponenter i, så den tilføjer fugt og ikke virker udtørrende på huden. Man kan faktisk også bruge den til at fjerne øjenmakeup med. Hvis man har vandfast mascara, så skal man lige hen over et par gange, men ellers så kan man også bruge den til at fjerne øjenmakeup med. Fordi der er de her fugtgivende ingredienser i, så kan man også i stedet for at skumpe den op og rense sin hud, så kan man bare lade være med at skumpe den op, bruge den som en ren gel, og så lægge den i et tyndt lag hen over huden, og bruge den som en fugtmaske. Så det kan man enten gøre sådan en almindelig masketid, de der 10-15 minutter, eller så kan man lade den, lægge den på om aftenen, og så simpelthen lade den virke hen over natten. Alle vores renseprodukter er selvneutraliserende, det vil sige, at der er ingen grund til at bruge skin tonic, som også nogle gange indeholder alkohol, som kan virke udtørrende på huden. Det er altså ikke nødvendigt med Clinicals produkter. Så væk med skin tonic, og væk med øjenmakeup fjerneren, og så kører man bare med Cleansing Complex. Her er bare lige 4 ingredienser, som vi har valgt at kigge på i dag. Der var det Centella asiatica, som var den her stærke antioxidant elefantfodsplanten. Der er noget kamilleblomstekstrakt i, som også fungerer som en antioxidant, men som også har de her beroligende egenskaber på huden. Så er der glykolsyre i, som man udvinder fra sukkerrør, som har den her pilende effekt, og så var der den her hvide pilebark, salicylsyren, som også virkelig var dybt rensende, som vi snakkede om helt ned, altså i hårfoliklerne, dybt ned i porerne, hvor det er, at det renser huden rigtig godt. Den findes på 180 ml. Ja. Det er bare fordi, jeg kan se, at Valentina siger, at hun er blevet lukket ud af Teams, som du kan, hun kan tilføjes igen. Der var godt nok lige i starten, var der en, der røg lidt ind og ud af mødet. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan... Men hun står bare som en fred af dig. Ja, det gør hun faktisk. Hun står, som om hun er her.
Jeg lige prøver at skrive til hende. Nå, vi må lige se, det var bare... Ja, ellers siger du bare lige til igen. Ja. Og hvis I ved, hvad jeg skal gøre, så... Ja. Men det ser bare ud, som om hun er inde i mødet. Ja, det gør det. Hun prøver lige at komme ind igen. Det er godt. Ja, så den findes på 180 ml, men den findes også som en lille travel size, som I kunne se på billedet der, som, hvis man skal ud og rejse. Og det er jo så det renseprodukt, som Camilla har valgt, at I skal køre med i forhold til det. Så det er meget dejligt simpelt. I forhold til de behandlende produkter. Nu kan jeg se, om hun kommer ind igen. Sådan der. I forhold til, når vi kommer ned til kategorien treat, så det vi skal snakke om i dag, det er Active Peel System. Active Peel System blev lavet under corona faktisk, hvor alle jo var lukket ned. Der var Esklinikal lynhurtigt til at omstille deres produktion. Fordi det, der var rigtig stor forespørgsel på, det var folk, som bare virkelig gerne ville til at fejre en ice-behandling, men det var jo ligesom ikke muligt under corona. Så derfor lavede man simpelthen det her behandlende system til hjemmebrug. Så det er altså et system, man bruger hen over en måned. I sådan en kasse der, som I kan se på billedet, der ligger der 15 sæt af de her servietter i. Så det passer med, at man skal bruge dem hver anden dag, og så er der til en måneds brug. Det der er det gode værk til Peel System, det er jo så lidt vores fire and ice, kan man sige, til hjemmebrug nu. Så den virker jo både på finlinjer, rynker og forstørret porer. Den er både effektiv, men den er også skånsom, så den kan sådan set bruges af alle. Den forbedrer hudens tone og tekstur. Den giver både et resultat her og nu, men det gør den også på lang sigt. Og så understøtter den produktionen både af kollagen og elastin, og så er den sådan god for hudens generelle sundhed. Og den er simpelthen så simpel at anvende. De tager sådan et sæt af servietter her hver anden dag. Man renser sin hud selvfølgelig først. Så tager man serviet nummer 1. I kan se, der er et stort 1-tal på. Og den minder lidt om Fire-masken. Fire-masken ligger med en pH-værdi på 3,5. Hvor I kan se, at serviet nummer 1 ligger med en pH-værdi på 4,0. Så man kører så langt ned på pH-værdi. Den virker meget rensende og pilende på huden. Når man så har taget den her serviet til hele ansigtet, der er også nok produkt til, hvis man vil køre ned på hals og dekolleté. Så venter man lige 3 minutter, hvor man børster tænder, og så tager man til serviet nummer 2, hvor der er mere de her fugtgivende og reparerende og faktisk også extremozymes ingredienser i, og så lader man det virke hen over natten. Og der er altså rigeligt med produkt i sådan en serviet, man behøver ikke at bruge andre ting overhovedet. Det er der selvfølgelig også lavet nogle studier på, så her kan I se nogle før- og efterbilleder efter 8 ugers brug, og igen kan I se, at den virker på flere forskellige parametre, både på pigmentering, på hudens tone og tekstur og alle de her ting. Så det er altså efter 8 ugers brug. Og her igen et andet studie på en lidt ældre dame, kan jeg vist godt tillade mig at sige. Også igen efter 8 ugers brug, og når det er, vi laver de her studier, så får de jo kun det her ene produkt at bruge. De må jo ingen andre ting gøre, fordi så kan vi ikke finde ud af, hvad det er, der virker, hvis vi giver dem 5 eller 7 eller 10 produkter. Så det er altså kun ved at bruge det her Active Peel System, hvor vedkommende her så har brugt det hen over 8 uger. Men der ser man helt klart også en forbedring i hendes hud. Og kigger vi lidt på ingredienserne, så har vi blandt andet det her K-tripeptid 1, som var vores vækstfaktor, som kunne påvirke hyppigheden af celledelingen i huden. Der er den her extremozymes-teknologi med de her ekstremt beskyttende enzymer. Og så er der en blanding af vores forskellige frugtsyre, og der er også glykolsyre i. Så det er sådan en rigtig god kombination af, at man først kører langt ned på H-værdi, og så kører man op på 6 igen for at neutralisere syren i huden. Det næste, vi skal snakke om, det er Active Serum. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender den, men det var det aller første produkt i hele serien. Og sammen med Cleansing Complex, så er Active Serum også et af de produkter, som er vores bestseller, hvis man kigger på det på verdensplan. pH-værdien er 3,8, så vi er stadigvæk et stykke nede. Active Serum må man kun bruge om natten. Det er ikke, fordi vi sådan ellers har regler om noget med morgen, middag, aften og nat. Der må I egentlig kombinere det, som I vil, og ud for hudtype og hudtilstand og alle de her ting. Men lige præcis Active Serum anbefaler vi kun til natlig brug, og det er fordi, der er 4 meget potente forskellige syre i. Så det prikker, stikker og brænder altså lidt, når det er, man putter den på huden. Det skal kunderne selvfølgelig vide, men det er også derfor, vi anbefaler den primært til natlig brug. Igen et meget multifunktionelt produkt, fordi der er både noget anti-age i, den virker udglattende, polerende, den er lysende på huden, og så er den bare super god til akne og rosacea hud. Og her er lavet et studie, hvor vedkommende her har brugt Active Serum, hvor I ser resultatet af kun det her ene produkt efter 3 måneders anvendelse.
og en anden, som også har brugt den her Active Serum i 12 uger, hvor jeg skal se både, det virker på fine linjer og rynker, og selv glabella, som jeg ved er et lidt svært område at behandle, når det er, at det er mimiske linjer, men også hudens farve og struktur generelt er blevet forbedret bare med det her ene produkt. I forhold til ingredienser, så er der altså 4 forskellige syre. Der er salicylsyre, der er glykolsyre, der er blåbærekstrakt i, og så er der ekstrakt for de her stilsporsvampe, som er rigtig god til at have den her antimikrobielle effekt, og det er derfor, jeg siger, at den er rigtig god til folk med akne og rosacea. Men den prikker, stikker og brænder altså lidt, så lige vær opmærksom på det i forhold til kunderne. Det næste, vi skal snakke om, det er vores øjenserum, CI Serum Advanced Plus. Det var det, jeg sagde med, at de her serier, de er jo kendetegnet ved de små molekyler og trækker dybt ned i huden, så derfor er det vigtigt, at de også altid anbefaler en øjencreme sammen med CI-serum. Fordi øjencreme, altså fugter og sådan nogle forskellige ting i øjenomgivelserne, men altså kun i dybden. Så en øjencreme skal der altså til. Nu kan I se, at pH-værdien er nede på 3,1, og vi er i øjenomgivelsen, hvor vi ved, at huden er 5 gange tyndere end vores ansigtshud. Så det er altså virkelig vigtigt, at kunderne starter stille og roligt op med at bruge det her produkt. Det er ikke fordi, vi får mange hudreaktions indrapporteringer på Ace Clinical. Det er faktisk uhyre sjældent, at vi får det. Men hvis vi får nogen, så er det typisk på den her CI Serum, og så er der en årsag, det er, at kunderne har brugt den forkert. Så her er det altså virkelig vigtigt, når vi er så langt nede i pH-værdi, og vi er i øjenomgivelserne, at de starter stille og roligt op med at bruge produktet. Og det vil sige 2-3 måske 4 gange om ugen hver anden dag, og så kan man gradvist øge det, så de fleste kommer op på og kan bruge den både morgen og aften, men det er sådan en stille og rolig tilvænning, så man øger ens tolerering af produktet. Så start stille og roligt op med den. Jeg testede det selv, da jeg startede i norsk med, og jeg tænkte, jamen, jeg er hærdet, jeg har prøvet en masse ting, så jeg startede med at bruge den 4 dage i streg i øjenomgivelserne, jeg blev sådan helt skallende og rød. Så det er altså et meget, meget, meget aktivt produkt. Så igen, et multifunktionelt produkt, med anti-AIDS, den er helende og genopbyggende, den er rigtig god til at reducere, hvis de har nogle poser og nogle mørke render under øjnene, så endelig husk at anbefale det til dem, og husk, at der skal lægges en øjencreme ovenpå. Den virker ikke i overfladen, det er en af de produkter, der suser helt ned på stratum basale. Så i det her produkt, der er zinksulfat i, som vi snakkede om, var en stærk antioxidant, der er vores vækstfaktorer, der er masser af fugt, og så der er vores L-ascorbinsyre. Og I kan se, at pH-værdien er nede på 3,1, og det er jo et af de kriterier, der vi snakkede om i forhold til denne her L-ascorbinsyre, at pH-værdien skulle være under 3,5. Yes, det næste, vi skal snakke om, det er en perfekt kompleks. Det er vores skræddersyet creme til hals- og dekolleteområdet. Den fik vi her tilbage i 2018, tror jeg det var, hvor den også vandt en Danish Beauty Award. Fordi vi simpelthen manglede et produkt, som var skræddersyet til halsområdet. Det er et rigtig, rigtig svært område at behandle, fordi vi har ikke så mange knogler og muskler at hænge vores hud op på, og vi har heller ikke så mange talgkirtler. Så det er lidt specielt i det her område, og derfor, at det også havde været et stort ønske i lang tid, at man ligesom fik en creme, som kunne efterleve de her krav, som der er i det her område. Men den er altså ekstremt opstrammende og styrkende, der er ekstremt meget anti-age i den. Den øger hudens fasthed og elasticitet, den giver masser af fugt, og så er der masser af antioxidant i. Selvom det er en creme, som jo skal ligge og pleje og beskytte i overfladen, når man bruger den, så prikker, stikker og brænder det altså. Så det skal man også lige være opmærksom på. Man kan sagtens mærke, at man får det her produkt på. Der er lavet studier på det selvfølgelig også, før efter 12 ugers anvendelse, også med et rigtig fint resultat, fordi det igen er et ekstremt svært område at behandle. Og bliver igen også udsat for både sol og vind og vejr og alle de her forskellige ting. Det er nogle lidt nyere ingredienser, der er i den her Nick Perfect Kompleks. Der er hydrolyseret quinoa i, som går ind og har den her beskyttende effekt på huden mod de her miljøbelastninger. Der er også noget sinegalgomme i, som har den her ekstremt opstrammende virkning på huden. Der er selvfølgelig også en blanding af vores forskellige syre i, og så er der ekstremt meget hyaluronsyre i. Udover det, så har vi faktisk også puttet noget sød mandelolie i den her Nick Perfect Kompleks. Og sød mandelolie, det er netop puttet i kun det her produkt, netop for at gå ind og kompensere for den her manglende talproduktion, som vi ikke har på hals og dekolleté. Der er mange, der bliver ekstremt glade for at bruge Nick Perfect Kompleks, fordi den har den her meget opstrammende egenskaber, og man kan mærke, at den virker med det ret hurtigt faktisk. Så der er mange kunder, der spørger til, om man må bruge den i ansigtet også. Og det er ikke fordi, der er noget, der er forbudt, men der skal I bare være opmærksom på, når vi putter den her søde mandelolie i for at kompensere for de her manglende talkirtler, som vi ikke har på hals og dekolleté. Dem har vi altså i ansigtet. Så lige vær opmærksom på, inden at de begynder at bruge Nick Perfect Kompleks i ansigtet.
Det vi så skal snakke om, det er ProHeal Serum Advanced Plus. Og det ligger sådan lidt i navnet Heal, altså ProHeal, at det er ekstremt godt til at reparere og hele huden. Men hvis I har nogen som helst former for inflammation i huden, om det er akne, om det er rosacea, om det er en stresset hud, uanset hvad der er årsagen, hvis jeg kommer eller ringer til jer i nat, så skal I bare tænke ProHeal. Så alle former for inflammation i huden, så giver I dem bare en ProHeal, så vil I se et hurtigt resultat. Der er også anti-age-ingredienser i, og den er let lysende på huden. pH-værdien er 3,1, så I kan se, at vi er rigtig langt nede nu. Nu arbejder I jo med kosmetisk lovgivning, og den skiller jo ved 3,0. Så vi er jo ret langt nede, også i forhold til det her. Det er et produkt, som kunderne skal bruge derhjemme, men det er også her, det er virkelig, virkelig, virkelig spændende. Her er også billedet fra et studie, bare efter 2 ugers brug på denne her rosacea. Og det eneste vedkommende har brugt, det er ProHeal Serum Advanced Plus. Så det er derfor, jeg siger, at hver gang I ser nogen som helst former for inflammation i huden, så skal de bare have en ProHeal med hjem. Bruge 3-4 dråber, gerne både morgen og aften, hvis det er sådan en slem rosacea, som det er her, og så under deres dagcreme. Så ser man ret hurtigt resultat. Og igen, en meget inflammeret hud, og vedkommende her har så fået det her resultat bare på 1 uges brug af ProHeal. ProHeal har en pH-værdi på 3,1, og det er nemlig vigtigt, fordi nu kan I se, at der er den her L-ascorbinsyre. Kan I huske, hvilket hvilken koncentrat man gerne vil have, eller koncentration man gerne vil have af L-ascorbinsyre, når det var, at det skulle have en rigtig god effekt på huden? Kan I huske, hvilken procent det var? 20. Det gerne vil have der ved. 20 for maksimal og 15 for acceptabel effekt. Og 15, der er 15% her i ProHeal. Og pH-værdien er 3,1, så alt er jo overholdt i forhold til, at det har en rigtig, rigtig god effekt. Udover det, så er der 4 rigtig, rigtig, rigtig stærke antioxidanter bare i et produkt. Så vi har både vores C-vitamin, vi har vores A-vitamin i 1% koncentration, ren A-vitamin. Og vi har vores E-vitamin, og så det her olivenbladsekstrakt. Så den er altså spækket med de her meget effektive antioxidanter. Så der er altså hele 4 potente antioxidanter bare i et produkt. Og selvom pH-værdien er så langt nede, og vi har den her høje koncentration af de forskellige ingredienser, så er det altså og 1% ren A-vitamin, så virker det bare så godt på alle med akne og rosacea. Så lad den være jeres first mover, når I ser nogen som helst former for inflammation. Yes, så skal vi snakke lidt om Shield Recovery Balm. Nu har jeg arbejdet med mange forskellige hudplejeprodukter igennem min vej hertil, og jeg har aldrig mødt en creme, som må bruges direkte på åbne sår. Men det må Shield altså, og den findes blandt andet også på brændsårsafdelingen på Rigshospitalet, hvor de bruger den. Shield er faktisk blevet udviklet til at blive brugt efter kemiske peels og efter laserprocedurer, de her forskellige ting og sager, hvor man går ind og laver en skade, men en kontrolleret skade i huden. Der er Shield altså virkelig god til at få huden til at hele efterfølgende, så det er egentlig det, den er udviklet til. Men efterfølgende fandt man også ud af, at har man fået andre skader i huden, altså har man brændt sig på komfuret, eller har man været ude og stå på rulleskøjt og fået en stor hudopskrabning, jamen så er Shield bare en rigtig, rigtig god SOS-produkt, fordi den får huden til at hele virkelig fint. Så Shield må man altså gerne bruge direkte på åbne sår. Her er forskellige de her bioidentiske lipide molekyler i, som jo vi snakkede om tidligere, var meget vitale i forhold til at få den her sunde cellefunktion, så det er de forskellige ceramider. Der er masser af fugt i. Der er også vores E-vitamin, som vi snakkede om, var god til, hvis der er sket nogen som helst former for skader på huden. Og så er der masser af glycerin i, og det er den, der både giver fugt, men også som har nogle beskyttende egenskaber. Shield findes også i 2 størrelser, i en stor størrelse, som man har i sit SOS-produkt til at stå i badeværelseskabet til lang tid, hvis der sker nogle skader. Og så er den også lavet i sådan en lille travel size, hvor den præcis passer til, hvis I har nogen, der skal bruge den de der 10-14 dage på et mindre område, efter I måske har lavet noget laser, eller har lavet nogle kemiske peels eller skinpen for eksempel. Så er den lavet i en mindre størrelse til dem. Yes, det vi så skal snakke om, det er Super Serum Advanced Plus. Igen en af de her sera, som er i de her røde flasker. pH-værdien er igen helt nede på 3,5, så vi er så langt nede igen. ProHeal, skulle jeg huske, var god til at hele huden, altså hvis der var nogle former for inflammation i huden, hvor Super Serum er rigtig god til at øge kollagenproduktionen. Så Super Serum vil altid være en first mover i forhold til, hvis der sker nogle skader i huden, og man gerne vil have sat gang i kollagenproduktionen. Det kan også være, at I ser nogle kunder med ar og med strækmærker,
hvor vi måske også laver nogle mere aktive behandlinger på klinikken, så er det altså rigtig godt at sælge superserum med hjem, så de også har den her daglige påvirkning i forhold til at arbejde med arrene. Der er også noget anti-AIDS, og den er også letlysende, fordi tit når man har ar, om det så er aknear, eller det er kirurgisk ar, eller hvad det er for en type ar, så er der også nogle farveforskelle i huden, så det kan altså også gå ind og virke lysende på. Shields, cremen, som vi lige snakkede om, det må man jo gerne bruge direkte på åbne sår. Superserum anbefaler vi, at man først tilføjer, når man har fået fjernet sin sting eller grafer, hvis det er et kirurgisk indgreb, man har været igennem. Fordi vi har nogle tilfælde med, at der er nogen, der begynder at bruge superserum, også der et, ligesom de gjorde med Shield, fordi de gerne vil have det til at hælde fint op. Og jeg har blandt andet et eksempel på en kosmetolog, som havde fået lavet noget øjenlågskirurgi, og hun gav den bare fuld gas med superserum og Shield, fordi hun gerne vil have et fint ar og have det til at hælde hurtigt op. Men det hele faktisk så hurtigt op, at stængene sad fast. Dem var de nødt til at gå ind og skære op igen. Så superserum, det er altså først noget, man tilføjer til sit regime efter de der 8-10 dage, eller hvornår du nu er, man skal have fjernet sin stæng. Og igen har vi 15% af vores ellers skorbinsyre i superserum. Vi har vores Centella asiatica, som også var den her stærke antioxidant. Vækstfaktorer, netop fordi nu vil vi gerne have noget til at hele, når vi gerne har sat gang i kollagensyntesen, men også i det cellulære stofskifte. Og igen har vi de her ekstrakter fra den her stilkspore svampe, fordi de har den her antimikrobielle effekt, i forhold til også, at der jo tit kommer noget, når det er, at huden ikke er intakt, og hudbarrieren ikke er intakt, så er det rart at have noget antimikrobielt i sine produkter. Så superserum er altså god til sår, ar, strækmærker, skader i huden, som sætter gang i kollagenproduktionen, og ProHeal, rigtig god til, hvis der er noget inflammation i huden. Er der nogle spørgsmål lige umiddelbart til de første produkter her? Ikke lige umiddelbart. Det vi så skal snakke om, nu snakkede vi om CI serum, som var småmolekylær serum, som trak ned og virkede dybt i huden med den lave pH-værdi. Og det der jeg sagde, det er super vigtigt, at man så også tilføjer noget, som plejer og beskytter i overfladen. Og der har Youth Eye Complex med en pH-værdi på 5,0 at arbejde med. Youth Eye Complex er nok vores tredje bedst sælgende produkt på verdensplan, fordi den er ekstremt effektiv. Den har de her to former for hyaluronsyre, som vi snakkede om tidligere, både hyaluronsyren i det frie molekyle, men også den her mikroindkapslede hyaluronsyre. Så hvis I ser nogle kunder, der har nogle fine linjer rynker, f.eks. herude i Crown's Feet, så prøv at dyppe det under den ene øje og ikke under det andet, fordi så vil I se en forskel i forhold til den her plumping-effekt. Så det er et ret godt salgstrik, fordi når de så ser forskellen på deres to øjne, så kommer de helt sikkert og køber den her øjencreme. Men der er også mange andre ingredienser i, ud over det her hyaluronsyre, der er rigtig meget antioxidanter i, og så er der nogle meget sådan opstrammende ingredienser i. Her har vi en lidt ældre patient, som var med i et studie, hvor I kan se, hvor man har fulgt hende hen over 30 dage. Og hvis vi kun kigger på øjenomgivelserne, som er det eneste, hun har fået behandlet i siden, og allerede som kosmetiske sygeplejersker kan se en masse andre ting, der også skulle behandles her. Men hvis vi nu lige i forhold til det studie isoleret set kun kigger på hendes øjenomgivelser, så prøv at se, hvor fint et resultat hun har over 30 dage i hendes crown feet. Fordi man må nok være ærlig at sige, at den her hud, den er lidt træt. Og der er i hvert fald noget at arbejde med. Så det er et rigtig fint resultat, der er kommet hen over bare en måned ved kun at bruge øjencremen. Og som vi snakkede om, det er to former for hyaluronsyre, både den mikroindkapslede og hyaluronsyren i det frie molekyle. Der er også vores Extremozymes teknologi i, som ja, både har anti-AIDS effekt, men som også er god til at beskytte huden. Der er andre aktive peptider i, som går ind og også arbejder på de fine linjer rynker, og så selvfølgelig vores vækstfaktorer, kover tripeptid 1. Så har vi jo lige her for 2 måneder siden nu, lanceret 2 nye produkter, retinolprodukter. Og jeg tror faktisk, Camilla har valgt, at I bare skal køre med den rene retinol på 1,0% faktisk. Så det er den, vi kommer til at gennemgå her. Igen et rent A-vitaminprodukt, men som også er spækket med mange, mange, mange andre aktive ingredienser. Også nogen, som kan fremme tolerancen for de her A-vitaminer, fordi der er mange, der får nogle uhensigtsmæssige bivirkninger, når det er, man starter op med at bruge de her rene retinoler. Så både foryngende, den er udglattende, men også let lysende på huden, og som vi snakkede om helt indledningsvis, da vi gennemgik af vitamin, at det er jo sådan noget, man kan bruge både til akne, til rosacea, til fine linje rynker. Det er noget, alle burde at bruge. Retinol 1,0, det er en rigtig høj indhold af ren A-vitamin, så derfor vil jeg primært anbefale den her høje koncentration som en natcreme. Altså så man simpelthen kan
kan arbejde med de skader, man får i løbet af dagen ved hjælp af den her oxidative stresspåvirkning, vi har, at man så går ind og arbejder på de her forskellige stressfaktorer i løbet af natten. Og jeg ved godt, det her det er et lidt busy slide, men det er fordi, at jeg tog så virkelig mange ingredienser med her, fordi det er bare vigtigt at forstå, hvor unikt et produkt det er, at vi har lavet. Og når der er den her høje koncentration af ren A-vitamin i, og den er så aktiv, som den er, så må den altså ikke sendes online i en webshop. Den her creme, den kræver altså, det kræver i klinikken i USA, at man kommer ind på klinikken og får en vejledning i at anvende den. Og når man starter op med at bruge den, så skal man starte stille og roligt op. Man skal starte op med at bruge den hver anden til hver tredje dag, og hele tiden holde øje med, at man får nogle af de her uhensigtsmæssige reaktioner i huden, for så er man nødt til at trappe lidt ned igen. Langt de fleste, og nu har jeg brugt den i lang tid jo, fordi jeg har testet den, inden den kom til salg her for 2 måneder siden. Jeg kan sagtens bruge 1,0 hver nat nu, men man skal opbygge en tolerance, for altså får man den her rødme i huden og den her afskallende effekt. Så stille og roligt i gang med den. Så altså 1% af den her rene retinol, som er den her meget potente ingrediens, igen botanisk udvundet. Man har også puttet noget chiasmør i for at have noget blødgørende i produktet, hvor der også er antioxidanter i, som går ind og ligger sig og beskytter hudbarrieren. Og en lidt nyere ingrediens, det er det her bakuchiol, som der er 1% i. Men det, der er det gode ved den, det er, at når man kombinerer den med retinol, og de så arbejder sammen, så opbygger det altså og gør, at man får en bedre hudtolerance over for den her rene A-vitamin. Så det er altså også et ekstremt vigtigt og meget nyt ingrediens, som Isklinikal er begyndt at køre med. Så er der også L-ascorbinsyre i, vores C-vitamin, som vi snakkede om. Der er også ectoin i, og det er den Extremozymes-ingrediens, som der er i produkter, den her beskyttende ingrediens mod miljøbelastninger. Så er man faktisk også puttet guld i, fordi de her guldkomplekser, som man har ind og bændt sammen i kolloidform, har man fundet ud af, nu snakkede vi om kobber tidligere, men nu har man også fundet ud af, at guld faktisk deltager i kollagensyntesen, så den er også rigtig vigtig i forhold til kollagensyntesen. Og igen er der selvfølgelig vores vækstfaktorer i, så det er altså virkelig en creme, der er spækket med de nyeste og meget, meget, meget aktive ingredienser. Så husk at starte stille og roligt op med at bruge den, og så skal man nok komme op på at kunne bruge den hver dag, men starte stille og roligt op, og ikke online. Yes. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Så hvis man har en kunde, for eksempel med meget uren hud, vil du så starte med aktiv serum, eller vil du forsøge den her? Ja, eller begge dele faktisk, fordi at okay. Hvis du putter aktiv serum på først, så er det jo de små molekyler, så du har noget, der virker helt ned på stratum basale, og så har du den her creme, som er lavet som en emulsion, så det er en tynd creme, som godt kan bruges af den markende rosacea, og så ligger du den i overfladen, så har du en super god cocktail, men start stille og roligt op, også hvis de er sart i huden, så er det en meget, meget, meget aktiv behandling. Okay, tak. Så yes, det sidste vi lige skal nå her, det kan se, der lige 10 minutter tilbage. Det er vores hydrokol serum. Nu kan I se, nu bliver det meget mere basisk. Nu er vi over i den her hydrerende trin, det tredje trin i vores stige her. Hydrokol serum med en pH-værdi på 6,25. Hydrokol, den er lidt anderledes fra de andre serier. Jeg ved ikke, om nogen har prøvet, men de andre, de er sådan meget vandsynde. Hydrokol, den er lidt mere tykflydende. Det gør også, at det egentlig er en serum, men man kan faktisk også godt bruge den som en dagcreme. Og det er jo især godt i forhold til dem, der har akne. Fordi det er ikke altid, de kan holde til at bruge sådan en creme-creme, altså i forhold til konsistensen, hvis man har en meget oleret hud. Så kan I give dem brug hele aktiv serum om natten, og så hydrokol, som så fungerer som deres creme. Fordi den giver masser af fugt til huden, og det er faktisk tit det, der er akne-kundernes problem, det er, at deres hud er ekstremt tør i overfladen. Så det er så vigtigt, at de får tilføjet noget fugt. Og det kan man så gøre ved at give den denne her serum, i stedet for en tyk creme. Det vil de som regel ikke bryde sig om. Men udover det, så er den også beroligende og lindrende, og så er den antibakteriel. Så man kan både arbejde med inflammation med ProHeal, og så putte hydrokol serum ovenpå, fordi så har man også noget, som er antibakteriel. Der er også antioxidant i form af Centella asiatica, masser af fugt, som vi snakkede om, vitamin B5, som vi har gennemgået, og så igen de her stilsporsvampe, som har den her antimikrobielle effekt. Så altså både en serum og en creme. Er de til gengæld til en decideret creme, så har I Repairative Moisture Emulsion. Den er også lavet som en emulsion, kan man sige. Så det er ikke en tyk creme. Den vil også godt kunne bruges af dem med akne, som ikke kan holde til den her fedtede konsistens. Men der er både noget reparerende og beskyttende i forhold til DNA-skader. I kan se, der er vores lille supermans symbol på i forhold til den her Extremozymes-teknologi. Og så er der masser af fugt i. Men igen, fordi den er lavet som en emulsion, så kan man så sagtens lægge en makeup udenpå. Den bliver ikke sådan meget fedtet. Extremozymes-teknologien, som vi snakkede om, hyaluronsyre, som giver fugt, superoxiddismutasen, det her specialudviklet enzym, som var god til at bekæmpe de skadelige frie radikaler,
og så nogle vækstfaktorer er der også i produktet. Så den her Repair Moisture Motion, det er en creme, som sådan primært er tiltænkt til det yngre segment. Yes. Sidste step, fjerde trin, er Protect, og der har I Eclipse SPF 50. Og det kan I se, den findes egentlig både som en basefarve, som sådan lige ligger bunden, og så findes den også som helt transparent. Så det er nede i det sidste step, når man har puttet sin dagcreme på. Eclipse SPF 50 er en ren solfaktor, det er en ren protect-creme, kan man sige. Den yder bredspektret beskyttelse, der er fysiske solfilter i, den er vandafvisende, der er også puttet lidt antioxidantbeskyttelse i, og den er også god at bruge efter alle de behandlinger, som I har lavet, men I skal tænke det som en ren solfaktor, fordi som I kan se på ingredienserne, så er det titandioxid og det er zinkoxid, som giver beskyttelse i form af beskyttelse for solen, og så en lille smule E-vitamin, som er lidt beroligende, og så der er lidt antioxidant i. Så det er altså en høj faktor, men de er lavet på sådan nogle nanofine partikler, de her titandioxid, så det trækker sig hurtigt ind i huden, så når man er oppe i et højt faktortal. Så bare et tyndt lag af den. Udover det, så har vi også Extreme Protect SPF 30, og det er et kombinationsprodukt. Så 50'eren, det er altså rene solfilter, hvor de skal have Repair Moisture Motion eller Hydra Cool under. Men der er også Extreme Protect SPF 30, som både er Extremosimes-teknologien, det er SPF 30, og så er der puttet fugt i. Så den kan faktisk fungere som en dagcreme også, fordi den indeholder alle de her tre parametre. Så både zinkoxid i forhold til solbeskyttelse, Extremosimes, der er olivenbladsekstrakt i, og der er også nogle antioxidanter. Så det er altså et kombinationsprodukt, hvor der både er SPF 30, men også som fungerer som en dagcreme, og beskyttelse i form af Extremosimes-teknologien. Extreme Protect SPF 40 lægger sig jo så lige ind midt imellem, men yder også bredspektret beskyttelse, er også et kombinationsprodukt, ligesom 30, bare at der er en højere solbeskyttelsesfaktor i. Så der er også noget hydrerende og blødgørende i, og der er også puttet antioxidanter i Extreme Protect SPF 40. Og I kan se, at ingredienserne er lidt det samme i forhold til vores forskellige solfilter og Extremosimes-teknologi. Så 50'eren, høj solfaktor, men kun solfilter. 30 og 40 kombinationsprodukter, hvor der både er fugt og Extremosimes i. Hvis vi sådan lige skal stille dem op imod hinanden. Yes. Det sidste, vi lige skal snakke om, det er jo Fire and Ice, som er klinikbehandlingen, som I også kommer til at stifte bekendtskab med. Udover det, så har vi også nogle andre behandlinger. Vi havde også de her deciderede kemiske peels, men det er ikke noget, som I arbejder med inde hos jer lige nu. Og Fire and Ice er også helt klart den behandling, vi har, der er aller bedst brandet. Så den skal vi kigge lidt på. Den både piler huden, fjerner døde hudceller. Den arbejder på hudens strukturer, den giver glød. Man kan faktisk se forskel bare efter en behandling. Den arbejder let på fine linjer rynker. Så giver den huden masser af fugt og antioxidanter. Rigtig, rigtig god til, hvis der er nogle urenheder i huden, både akne og rosacea. Og så løfter den let på pigmentet. Så den er egentlig også brandet lidt som Red Carpet Treatment, fordi der er mange, der kommer ind og får behandling sådan onsdag, torsdag. Der kommer musik nu. At de kommer ind og får behandlingen sådan onsdag og torsdag, hvis det er, at de skal til en eller anden form for fest i weekenden, fordi den bare sådan virkelig sætter gang i mikrocirkulation og sætter gang i gløden. Så det, man starter med, når det er, at man laver behandling, det er selvfølgelig at lave en dobbelt afrensning med cleansing complex, når huden er ren, inden man går i gang med behandlingen. Herefter så kan man sikre sig, at huden er tør, fordi at, vi vil ikke have blandet syre og vand, fordi så får I sådan en hypotermisk reaktion, og det kan være lidt uhensigtsmæssigt. Også når det er, at pH-værdien er helt nede på 3,5. I firemasken her, som vi skal gennemgå nu, den må jo maksimalt være på huden i 5 minutter. Hvis de er meget sensitive, meget sarte i huden, så kan det være, at I er nødt til at neutralisere den allerede efter 3 minutter. Men ellers er det maksimalt 5 minutter, og I skal tage tid på det. I må ikke lægge masken på og gå for kunden og gå ud og drikke en kop kaffe. Fordi det er altså maksimalt 5 minutter. Der er nogen, der har testet det og ladet den sidde på længere tid, som så har fået nogle små brandskader. Der er både glykolsyre i en 18% koncentration, der er citronsyre, der er æblesyre, der er ren A-vitamin i, og så er der kanelbladsekstrakt. Så det er altså en meget, meget, meget aktiv behandling. Når I har ladet masken her sidde på i de der maksimale 5 minutter, så fjerner I lige alt det synlige maske med nogle svampe eller klude, eller hvad I bruger. Og herefter neutraliserer man den med 2 gange cleansing complex. Så det er så vigtigt, at I får lagt 2 gange cleansing complex på, og få det renset godt af, fordi den jo netop havde den her pH-venlige
værdi, i forhold til, at I kører ned på 3,5, at I så får nulstillet huden igen. Så altså 2 gange cleansing complex efter denne her fejermaske. Når så I har vasket masken af og neutraliseret den 2 gange, så putter I denne her ice maske på, som vi kender den. Og nu kan I se, at pH-værdien går fra 3,5 helt op til 7,3. Og det er denne her kombination, der gør det rigtig, rigtig godt. Så efter at have pilet huden og sat gang i mikrocirkulationen og eksfolieret huden, så putter vi fugt på, der er grønt te, vinokernekstrakt, som også er en stærk antioxidant, aloe vera og pebermynte, så det er mere det her kølende, helende, fugtgivende element, man så lægger på. Denne her maske, der er tiden ikke så vigtig, fordi der er jo ikke noget, ligesom, hvor vi kører langt ned i syre eller sådan noget, så den kan I bare lade ligge på 5, 7, 10 minutter, alt efter hvor lang tid I har, og så vasker man selvfølgelig bare af med vand, når det er, at den har lagt på de der cirka 10 minutter. Og så har man lavet sin fire and ice, og så er selvfølgelig vigtigt efter behandlingen, at man får puttet øjenserum på, får puttet cremerne på og får snakket med produkter, om produkterne med kunden under behandlingen. Det sidste, jeg lige skal huske, jeg tror, det kommer til at passe meget godt med tiden, den er lige 8 minutter i nu, hvis vi skulle stoppe 5 minutter i, det er, at jeg også gerne vil slå et slag for, at Is Clinical har en kæmpe stor online træningsplatform, så hvis I ikke er blevet oprettet derinde endnu, så lige tag et screenshot, eller lige få logget ind på isclinicaledu.com. Den første gang, når I går derind, så skal I oprette jer og, derinde og skrive jeres kundenummer hos Norskomed, så den skal I lige have styr på. Når så man er oprettet derinde, så får man bare sit eget login. Og det, der er det gode, som I kan se her, det er, så kan man for eksempel gå ind og tage produktuddannelsen. Så kan man først kigge på aktiv serum og gennemgå et modul med den, så kan man tage ProHeal, så kan man tage Cleansing Complex. Og hver gang man har gennemført et modul, så får man ligesom sådan en grøn V derinde, så det er derfor, det er vigtigt, at I bruger jeres egen arbejds-e-mail. Man kan ikke dele link derinde, fordi så går der lidt kluder i, hvor langt man er nået i sin uddannelsesprogram. Og nogle af videoerne, de er bare en 5, 7, 10, 15 minutter, så hvis det er, at I har en dag, hvor der er en kunde, der udebliver, eller en, der er syg eller noget, så er det en god idé lige at logge ind, og så måske bare lige tage en produktgennemgang, eller tage et studie, eller kigge på en ingrediens, og så bygge det op på den måde. Der er mange timers underholdning herinde, så det er ikke noget, man lige kan sætte sig ned og klare en formiddag. Det er sådan lidt en løbende proces, men systemet holder øje med, hvor langt man er kommet i sin uddannelse derinde. Så det vil jeg gerne lige slå et slag for at huske at få logget ind på den. Er der nogle spørgsmål nu her, sådan lige til sidst? Til noget af det, vi har gennemgået i dag, eller andre spørgsmål? Det er bare lige i forhold til, hvordan man så opretter sig derinde. Skal man have en kode eller noget? Nej, første gang går du bare ind, og så skal du skrive dit navn og din e-mail, og det skal være en arbejds-e-mail, for at man kommer igennem, og så skal du skrive jeres kundenummer ved Norskomed. Og derfra, okay, så kan du så lave dit eget kodeord, og så eller logge ind, og så bruge det. Så det er kun lige den første gang, der er lidt arbejde i det. Okay, fint, tak. Perfekt. Jamen ellers så tror jeg, vi er nået igennem det hele, og at vi lige bliver klar til, at I skal videre. Så vil jeg bare sige tak for i dag. Hvis I får nogle spørgsmål her efterfølgende, så må I altid gerne ringe eller skrive til mig. Min mail, det er bare lv@norskomed.com. Så det skal I endelig bare gøre. Eller gribe fat i nogle af de andre, I har i klinikken, som har arbejdet med produkterne i længere tid. Og husk at få jer registreret derinde på Is Clinical Education. Og ellers alle vores kurser, både basiskursus, push-up-kursus, advanced-kursus, salgstræningskursus, de kører alle sammen her i januar. Så der kan jeg aftale med Camilla, om der er nogle af de ting, I skal med på. Basiskursus, det er så kun fysisk kursus, vi kører der. Men altså de andre, de kører også online, så kan man lidt lettere komme afsted med det og komme til det. Men altså håber, jeg får noget ud af det og blevet lidt klogere på Is Clinical. Og så håber jeg, at I lige om lidt får en rigtig dejlig weekend. Tusind tak. Tak. Lige tak. Hej hej.